Godt nytår til jer. Ja, tak lige med os. Og så tager jeg Thomas med ned sammen med Steffen også. Så tager jeg med udenom. Hvem skal vi køre med? I skal med på vognen derovre. Med på den der. Ja. I skal med på vognen. Er I med på vognen? Med på vognen. Shot anything.